Det her, det er Leanders Matti puslepude. Den er lavet i et slidstærkt skum, og så har den gode høje kanter. I bunden har den skridsikre dutter, hvilket gør, at den står rigtig godt fast på f.eks. en kommode som det her. Derudover så har den en hård bund, så den er nem at pusle ind i sengen, i sofaen, eller hvis man vil have den med på weekend f.eks., så har man et godt pusleområde. Derudover så er den vandtæt, så spiller man lidt ved siden af, så kan man altså nemt lige tørre det op, uden at det går ind i selve puslepuden. Leander har også det, der hedder en topper. Det vil sige, at det er et lille stykke klæde her, som man kan lægge på, så man også har den at skifte med jævnligt. Det findes også i en rødlig farve her. Og så har de som tilbehør, så det hele passer sammen, et lille håndklæde med hætte her. Rigtig fine farver. Puslepuden, den findes også i en lyserød, en lyseblå, og derudover så er der den nye cappuccino-farve. Kan I se farverne her ved siden af hinanden. Kom ud og se dem ude i butikken, eller find dem på pixisu.dk.